Nej, men... Hvad så det... Ej, undskyld. Undskyld. Hvor langt er I nået? Er I nået? Hvor langt er I nået? Er I nået? Hvor langt er I nået? De udvalgte matematiske talenter. I skal huske at rydde op efter, fordi matematik... matematikatleterne skal en time her lige om lidt. Yo, Mac. I done seen this fine girl sitting over there by the bar. Think you need to go talk to her. Hold da op! Jeg forstår ikke, hvorfor de gider være med i sådan en... Nej, sådan en lorteklub. Det ved jeg ikke. Det skal svært til tænd. Det er nemt nok. Det gyldne snit, det er en deling af linjestykket AB med et indre punkt P i forhold til T, hvor T er sådan kvadrat. Det er nemt nok. Det gyldne snit, det er en deling af linjestykket AB med et indre punkt P i forhold til T, hvor T er sådan... Undskyld. Det er okay. Har vi manuset? Nej. Jo. Rød. Nå, ja, hvor T er en positiv rød. Okay, ja. Jeg prøver igen. Det er nemt nok. Det gyldne snit, det er... Okay, jeg prøver igen. Hvis du så bliver fanget, så har du tabt. Ej, hvad? Så løber man bare, og man vil ligesom gøre alt for at undgå at blive fanget af de her. Så vi kommer hvor mange vil lang tid det tog, besætter? 36 timer, og man sover stort set ikke. Ej, det mærker man ikke, jeg skal sige. Sige, når jeg skal snakke, okay. Det kan jeg også godt. Yes, nå, men jeg vil gerne fortælle om Solaris. Solaris, det var et andet løb, vi skulle på. Jeg havde virkelig høje forventninger til det i år. Fordi sidste år, så var det sådan startet i Legoland, og alle deltagerne, de havde... Så jeg forelsker. Så... Nå, men så i år, når vi så kom derhen, så til starten, så skulle vi have taget blodprøver. Og normalt så føler jeg selv, at jeg er sådan en rimelig tough guy, ikke også? Men med de her blodprøver, jeg hader virkelig nåle. Og så da jeg blev stukket, så var jeg sådan lige ved at besvime. Blandt spidbold, de er økologisk og baseret på... dansk væsen. Ej, det er samme hjertet! Du kan godt trinse, kom!